Hej så alle sammen. Det er... Hvad er klokken? Skal vi ikke se, hvad klokken er? Klokken er... 11:50. Og... Vi er stået op klokken... Ja, vi stod op tidligt. Vi stod op klokken 8 eller sådan noget, tror jeg. Fik morgenmad af Cora, og Cora er taget afsted. Hun skal ud og lave et eller andet. I dag står dagen egentlig ikke rigtig på noget. Der er ikke sådan noget planlagt rigtigt. Måske skal vi ud til The Ram. Måske ikke. Det er lige, hvad vi har lyst til. Nu zoomer helt ind. Sådan der. Men jeg ved ikke rigtigt, hvad det kommer til at blive til. Men ellers så tror jeg, at jeg skal lave grafik i dag. Det kan jeg vise jer lidt henad, hvad det er, jeg får lavet. Ellers velkommen til. Hallo, opdatering. Som sagt, er jeg jo alene hjem, eller jeg er ikke alene hjem, eller det er jeg faktisk nu. Står der, og Daniel lige taget ud for at spise, og jeg er tilbage her. Har fået noget juice-agtigt eller andet, og så har jeg fået en masse alle mulige snacks, og alt muligt, jeg kan spise, der er sundt og sådan noget, og det smager faktisk frødet nok. Sådan der. Jeg har jo faktisk ikke rigtig noget, jeg sådan, som sådan kan vise jer i dag, som jeg kan klippe sammen. Så det bliver kun noget, hvor jeg snakker i dag i min video her. For jeg skal ikke nogen steder. Så skal vi lige se, om jeg gør sådan her. Kunne jeg ikke. Men i dag har jeg jo bare lavet lidt på spilgrafikken. Ikke særlig meget. Jeg har faktisk ikke lavet grafikken, men jeg har siddet og designet nogle karakterer og sådan lidt. Fordi vi skal have designet nogle nice karakterer. Og nogle, der er nemmere at animere, fordi vi skal sidde med animering, og animering tager lang tid. Jeg hader at animere. Det er overhovedet ikke mig. Og min anden grafiker er ret sikker på, at han heller ikke er helt tosset med at animere. Men ellers så ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal vise jer i dag. Jeg kan vise jer, at jeg leger med den her. Det er jeg i hvert fald god til. Det er lidt svært, når man holder et kamera samtidig og skal... Jamen det. Skal vi ikke se, om jeg gør det her? Jeg kan godt. Jeg er blevet ret god til det. Okay, se der. Nej. Okay. Okay. Nej. Det er fordi, den snorer. Det må den ikke. Den snorer, det må den ikke. Så jeg skal ikke snore. Prøv igen. Nej, så står jeg tæt med benet. Okay. Ha! Sygt. Men ja, hvis der kommer mere spændende i dag, så skal jeg nok opdatere jer. Hvis ikke, så må jeg bare lige tage frem en gang imellem og lige snakke med jer lidt og finde nogle ting, vi kan snakke om. Jeg tænker mig at kigge på lidt... Jeg tænker mig at kigge lidt på de her kommentarer, jeg har fået på min kanal og på mine videoer. Og der er nogen, der skriver blandt andet her, kan man købe spillet, når det er færdigt? Det kan man ikke. Afhængig af, hvor godt vores spil bliver, så kan jeg måske lægge det ud, så I kan prøve det. Det er ikke sikkert. Det er meget usikkert, egentlig. Men lad mig lige kigge. Jeg tænker mig at gå igennem nogle spørgsmål her, fordi det er det sidste, jeg laver for i dag. Det vil blive lidt sent. Det er der ikke i Danmark. Det er du sgu ret i. Det er Seattle. Hvad hedder det der program til grafik? Det er Illustrator, jeg bruger. Men der er mange, der bruger Photoshop. Ellers. Det er fedt at se, hvor langt du er kommet osv. Keep that shit up. Thank you. Er det spil, du laver til PC eller iPhone? Kan man købe det, når det er færdigt? Det her, det bliver lige til PC i hvert fald. Men det kan altid smides ud til iPhone og sådan noget. En smule ændring i koden og sådan noget. Men ja. Det bliver til PC. Hvor gammel er jeres sværtsdame? Hun er... Jeg ved faktisk ikke, hvor gammel hun er. Det er ikke noget, jeg har lyst til at spørge om, faktisk. Nu når I er så interesseret i spillet, så kunne jeg egentlig godt tænke mig at vide... nu skal vi se her. Nu starter jeg lige miljøet op her. Så vil jeg gerne tænke, at kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad I synes om miljøet nu. Altså, hvordan det ser ud, spillet. Og så hvordan... om der er mere, der skal tilføjes, så vil jeg lade jer bestemme lidt om, hvordan det skal se ud. Fordi det er mig, der bestemmer alt grafikken. Så kom der lige med nogle ting, I synes, der skal tilføjes, hvis der er nogle ting. Det kan være alt fra detaljer på husene til... Altså nu kan I se her,
Det her hus herovre har ingen detaljer. Det her har. Det har skygger og sådan noget på. Nok mest det herovre. Fordi der mangler noget skygge under det her nu. Men ellers så sig til, hvis der, I synes, der er noget, der skal tilføje. Det kan være, jeg er ikke færdig nu med det, men der skal laves en... herovre skal der laves noget... hvad bliver det? Det bliver noget... Noget under construction, hvor de kan løbe rundt derinde og kæmpe os. Så kom lige med nogle fifs, noget kritik til grafikken her, og så kan det være, at jeg putter det ind. Det kunne være nice. Jeg har egentlig ikke rigtig mere for jer i dag. Husk at stille en masse spørgsmål. Det kan være, at når jeg ikke er ude at lave sindssygt meget, så gør jeg sådan noget her igen, hvor jeg går jeres kommentarer igennem og lige svarer på dem hurtigt. Så det er nice. Tusind tak, fordi I gad at se med i dag. Og se med igen i morgen, hvor jeg skal i skole, og så skal der laves masser på det her spil. Så vi ses.